Jansen er gået af tyren Ferdinand. Køerne bliver kunstigt befrugtet, og andre dele af hans job er nu overtaget af elektronikken. Her kan du få et indblik i, hvordan elektronikken overtager de kødelige lyster i et moderne landbrug. Vi ser selvfølgelig på dyrets aktivitet, om det springer op på andre dyr, eller det står for, at andre der springer på det. Men han planlægger familiens fremtid. Den er blandt andet afhængig af, at de her kvier kommer i gang med at føde nogle kalve, så de begynder at give mælk, og kalvene kan vokse op og selv blive mødre, og så videre og så videre. Lige nu er der ikke nogen af dem her, der er i synlige brunsttegn, men det er sådan, vi gjorde før i tiden. Før i tiden er som ikke så længe siden. I dag virker metoden nærmest håbløst gammeldags. Den er fra tyrens velmagtsdage. De har haft en Ferdinand på gården, men han er slagtet. Jobbet er overtaget af elektroniske hjælpemidler, og kvinder må nøjes med kunstig befrugtning, også kaldet inseminering. Og ja, hvor er den landlige idyl i det hele taget blevet af? Ja, det ved jeg ikke. Man er jo ikke landbrug, som man var i Morten Korchs tid, men sådan er landbruget ikke mere. Den bipper, hvad der sker? Jamen, det der sker nu, når den bipper, det er, at hen hvor antennen den er, det vil sige, hvor den opfanger fotocellen, eller hvad vi skal kalde det, der opfanger den signalet fra det enkelte dyrs transponder. Så snart der er et dyr, eller for så vidt mig, der gik ind under transponderen, så vil den begynde at aflæse. Den vil nok forhåbentlig ikke finde noget på mig, men det gør den jo så på kvierne. Jamen, det han sådan set ser, det er dyrs aktivitetsniveau inden for en given periode. Jamen, aktivitetsniveau betyder jo, at når et dyr kommer i brunst, så øger den jo aktiviteten. Men det kan jo også betyde det modsatte, at hvis et dyr er sygt, så nedsætter den jo aktiviteten. Og det er jo også en information, som er utrolig spændende for en landmand at få. Og dyrene er i det her tilfælde løbekvier. Og hvis nogen tror, de kaldes sådan, fordi de spænder mere rundt end andre, ja, så er der såmænd noget om det. Dyr i brunst er mere aktive. Vi skal ikke glemme at kigge til dyrene, og det gør vi bestemt heller ikke. Men finde brunsten, og også finde den brunst, som er utrolig svær at finde, det gør den her også. Så vi har en enorm stor tidsbesparelse i det. Og derudover så finder vi nogle dyr, som vi normalt ikke ville have fundet, eller have svært ved at have fundet i hvert fald. Den her aktivitetsmåler er en israelsk opfindelse. Den er produceret i Italien og under fortsat udvikling. Mads Holm Danielsen deltager aktivt i udviklingsprocessen. Vi har kørt en testperiode på 3 måneder med 2 anlæg, og der har været rigtig mange ønsker. Og et af ønskerne har blandt andet været, at man eventuelt kunne få sendt en sms, når der var et dyr, der var i alarm. Og det har vi taget positivt til os, men vi har indtil videre valgt at have den holdning, at vi vil gerne afprøve det her system og få noget feedback for de landmænd, der er. Også set i lyset af, at det er jo altså landmandens ansvar at overvåge dyrene. Det er jo ikke det her anlæg. Før i tiden der havde vi som sagt en tyr, og ham har vi nu slagtet, fordi at forhåbentlig så skulle den her kunne gøre det. Så det er lidt spændende, om det bliver så godt, men det håber vi. Det ser det ud til indtil videre i hvert fald.